Velkommen til Kage hos Kagekøkken. I dag skal jeg vise jer, hvordan du lægger vaffelprint på din kage. Når du modtager vaffelprintet, så er det stift, og så virker ikke som om, det er særlig behageligt at spise. Men det er vigtigt, at du får en rette mængde fugt, og det giver du den ved hjælp af det her dekordiel. Her er en ganske almindelig chokoladekage med glasur på, og glasuren skal være stivnet, det er meget vigtigt. Så tager du din dekordiel og smør oven på kage. Bare et tyndt lag. Det skal ikke være voldsomt meget. Det skal simpelthen bare lige have noget fugt nedefra. Så lægger du printet på. Og det, der så vil ske, det er, at printet det begynder at bukke opad. Fordi nu får det fugten nedefra. Men det skal også lige have noget fugt opfra. Så derfor så skal du lægge et tyndt lag ovenpå os. Og det er bare vigtigt, at du kører jævnt ud over det hele. Så det får over det hele. Sådan. Så skal den stå en 2-3 timer, og så er den klar til at servere. God fornøjelse.